helt henover, og så kilder du den bare en gang. Det er hele på en gang. Prøv I det? Og det kan blive meget værre, så det kan blive fuldstændig op i hovedet på os. Så er vi altså helt ude. Siger du? Ja. Prøv lige at... Her skal du passe på med, hvordan man gør. Her sker der fuldstændig det samme.